Denmark, they're making a documentary. Very Morning, cool. guys. Very cool. Nice meeting you. Yes, cool. You too. It's crazy here. Trust me. In a few minutes. Well, we were in the streets yesterday. It was crazy. Nå Lars, vi tester lige her. Ja. Kan du snakke lidt om, kan du fortælle lidt om, hvor vi er på vej hen? Ja, vi er på vej ned til hovedindgangen af Parc Borély, som jo er epicentret i de her dage for La Marseillaise, verdens største pétanque-turnering. Der er i år 4.200 hold med 3 spillere på hver hold i hovedturneringen. Dertil kommer så 2 juniorturneringer, en dameturnering og en kendisturnering. Kendisturneringen tror jeg er overstået. Men de andre ting skal vi se finaler på og opstarten til den åbne turnering. Og hvor stort er det ligesom hernede? Kan du fortælle lidt om det? Ja, det er kæmpestort. Altså, det er jo gang nummer 62, det bliver afviklet. Og det vil sige, at det startede i 60'erne, hvor det var en lille, almindelig, hyggelig pétanque-turnering. Og så har det i dag vokset sig til at være en af de største sportsbegivenheder på kloden overhovedet. Altså med op mod 15.000 aktive deltagere. Det er hele den østlige del af Marseille, der er involveret i første runde. Altså man skal jo tænke på, at 4.200 hold, det giver jo 2.100 baner. Det kan der ikke være i Parc Borély. Så der er en 10 forskellige venues i hele området omkring den østlige del af Marseille. Hvad er det for nogle typer, der ligesom spiller pétanque her? Jamen her er det jo alle. Altså man skal tænke på, at pétanque er jo i virkeligheden et proletarspil. Og tager du rundt i resten af Frankrig, så er pétanque noget, som arbejderne spiller i den sidste halvdel af deres frokostpause, og som folk spiller, når de er på campingferie. Men her i Marseille, der er det simpelthen alle, der spiller. Alle spiller pétanque. Du kan ikke finde en familie, der ikke tager kuglerne frem, når de tager på udflugt. Og mange af de hyggelige familiespillere, de deltager også i denne her pétanque-turnering. Det er jo som at deltage i en golfturnering, og så kan du trække Tiger Woods i første omgang. Der er jo ikke mange sportsgrene, hvor du på den måde stjernerne kan møde bredden.